Hej, det er Magnus med min tårnhælderbarn, og i dag skal vi så se, i dag skal vi så fodre dem. Vi tager en græshoppe. Her, vi tager dig. Lige væk med det her græs. Og så griber vi det i den senhopper. Jeg kan ikke åbne den med en hånd. Ja, det kan jeg heller. Jeg må ikke komme til. Jo, mand. Gå efter, du åbner den. Nå, nej, det gør du faktisk ikke. Sådan der. Så. Sådan der. Må vi lige se. Det er græshoppe. Så ned til min tårnhælderbarn Felix, når jeg kan den. Jeg fik den i dag. Meget glad for. Som I kan se. Og så tager han ham. Bliv i nakken og prøv at dræbe ham. Den. Den vrider ham rundt. Zoom. Nå, det er ikke så god til, var. Ja, Felix. Felix er fuld i gang Ha, med se, sin den ben sidder bare lige der. Gustav sidder på plads. Jeg håber, I kan se Felix. Jeg kan ikke helt. Nå, nu er det fordi, du ikke har et billede. Ja, lige Nå, Felix, så skal spise har Felix fået aftensmad. Jeg håber, han er. Ja, det var det for denne gang. Husk at se med. Vi ses.